Hej, og velkommen til en lille case-opening. Er det case-opening? Kan man kalde det det? Blindbox-opening? Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Jeg kalder det en case-opening. Case-opening. For jeg har været meget heldig at have et par gode venner, der var i Cologne, altså i Kølen, og se CSGO. Og der var der simpelthen merchandise fra Valve, som man altså normalt ikke lige kan få som mega billigt ship til Danmark. Så det var rigtig heldigt, at de lige havde nogle Team Fortress Blind Bags til meget billige penge. Jeg tror, det kostede 80 kroner stykket. Normalt i Danmark kan du få dem til 120, og du kan få to måske. Og så skal du købe dem fra udlandet til mange penge, og så skal du have fragt og moms og alt muligt. Så jeg var meget heldig sluppet. Så jeg har fire, og det man kan få ind i dem, det er Team Fortress-figurer. Man kan få Scout, Soldier, Spy, Pyro, Engineer eller Sentry. Du kan så få dem i forskellige farver. Du kan få dem i blå, eller du kan få dem i rød. Og ellers så er der også nogle special editions. Der er Spy i gennemsigtig, og så er der Engineer i guld og sølv, tror jeg. Men ellers er det det, du kan få. Og jeg har købt fire i håb om, jeg ikke får duplicates. Men jeg tror alligevel, jeg kommer til at få det. Så jeg håber på at få lidt af alt. Udover det næste, jeg ikke er særlig interesseret i, det er Scout. Det får jeg sikkert to af så. Men resten er jeg meget interesseret i at få. Så det, vi håber på det bedste. Så lad os komme her med at åbne dem. Okay, så vi er klar på at prøve at åbne dem her. Vi starter med den her. Jeg ved ikke, hvor det er. Sådan, det er meget sødt lavet med kasserne, det synes jeg er mega sødt. Man må ikke fodre dem, står der. Det ved jeg ikke lige. Men så, ja, det er de her to, der er tre, der står der. Mystery. Og det er så en spy i gennemsigtig, og så Engineer i guld og sølv, tror jeg det er. Nej, det kan også være pyro, det ved jeg ikke. I don't know. Noget forskelligt. Hvordan skal man åbne? Ja. Jeg føler, jeg ødelægger mig helt, når det siger sådan. Okay. Kryds lige fingre for det. Du får noget godt. Og så er de endnu mere indpakning. Okay. Med en saks. Jeg tager min gode saks, min blomstersaks, som lige giver held. Håber jeg. Okay. Det er en Engineer. Jeg tabte den. Jeg har en... Den vil ikke fokusere på den. Malfunctions. Den der. Nu vil den gerne. Nu vil den gerne. Så det er en blå Engineer med en lille... til Spawn Sentry med. Jeg ved ikke, om den kan holde den. Det burde den vel egentlig kunne. Jo, den kan godt. Sådan der. Mega cute. Okay, en Engineer. Så håber vi ikke på flere dupes. Så vi håber, på en eller anden måde håber vi, får min anden farve, men alligevel ikke. Jeg vil ikke have flere af dem. Okay, så næste box. Det værste er, at jeg skal have flere, hvis jeg ikke får, hvis jeg får mange af de samme, så græder jeg. Okay. Så sådan der. Jeg er mega bange for de samme. Ellers bliver det en dyr tur, hvis jeg skal have pommes, det kører ned og købe flere. Soldier! Okay, jeg får en Soldier. Nice. Blå Soldier, det er helt vildt. Nej, jeg synes, jeg får et helt blåt hold, faktisk. Det vil passe mega godt sammen med det hele. Og han har så sin lille trompet med det hele. Til at få buff. Kan han holde dem? Man kan rigtig deres arme det hele. Fint. Nice. Det er mega hyggeligt. Det er mega cute. Så Soldier. Next one. Kan vi se den med siden? Kan vi se den? Jo, det kan man godt. Jeg tjekker lige foran. Okay, næste. Kryds fingre for, at jeg får noget godt. Noget jeg ikke har i forvejen, please. Okay, ikke en dupe. En pyro, det ville være mega nice. Eller en spy. En sentry! Nice! Og det er godt nok en rød sentry, men kan stadig bruges. Og så har den en lille æske fra Engineer med. Mega nice. Men sentry, mega cute. Den er mega nuttet. Jeg er bare lidt ærger, den er rød, nu hvor mit hold er blåt. Det ville faktisk være lidt bedre, hvis den var blå, men vi må nøjes med. Hvis den kan stå. Hvad fanden skal jeg få den til at stå? Cute! Okay, sidste box. Krydser fingre for at få det bedste. Så det vi håber på, det er en... Jeg kunne godt tænke mig en pyro. Det ville være nice. Så har jeg en spy. En spy eller en pyro, så er jeg glad. Så gør det ikke så meget andet ellers. Jeg frygter lidt, det er en Engineer, for at være helt ærlig. Og jeg sagde det lige, og jeg får det. Det var så... Kan lige hans ven sidde op i hjelmen? What the fuck? Kan I se det? What the fuck? Det er nok ikke helt meningen. Det er nok mere, han skal være her. Nå, men jeg har fået en rød Engineer så også. Så den passer lige til Sentryen. Det er så heldigt nok. Så to Engineers, en Sentry og en Soldier. Jeg er meget glad for at få en Soldier, vil jeg sige. Se, hvor fint de er! Okay, så en rød Soldier. En rød Soldier. Mega fin. Han er så Wrench. Meget lækker. Jeg kan godt lide deres kvæl. De er sådan ret... Jeg synes, de er cute. Så har jeg så fået en rød Sentry til ham. Passer ret godt til. Lidt øv, jeg fik to Engineers. I mindste fik jeg ikke duplicates. Det er jeg mest glad for. Jeg fik ikke duplicates. Den her Sentry har en lille smule svært ved at stå op. Så en lille pack. Blå Engineer.
Ja, han tager lidt tid om at få den til at fungere. Blå Ingenier. Mere cute. Det er godt, at de har forskellige ting med, så det er ikke de samme to ting. Kan den have den i lommen, den der? Nej, det kan den ikke. Nå, jo. Det kunne også godt være fedt. Og det er... Well for det ene. Og så den sidste... Solja. Glad for, at jeg fik solja. Hvad havde den røde solja så af ting? Den røde solja havde en skovl. Så det var lidt federe, at faktisk. Jeg vil godt have haft den røde så. Men det er jeg også glad for, den her. Så det er mega nice. Så nu er det helt, om jeg skal købe flere. Det håber jeg ikke, fordi det er dyrt, men jeg kommer sgu nok til det alligevel. Men i hvert fald mange tak, fordi I kiggede med. Jeg ved, det var godt, det var lidt anderledes video, men nu sad jeg lige selv skulle åbne og tænker, det kunne lige være til en video. Så mange tak, fordi I kiggede med, og I mig det rigtig godt. Hej!